Go. Nå, hvordan fuck Kom, go. Intro. Du er så krim. Intro. Vi tager intro. Jamen halløj alle sammen. I dag skal vi fandme spille. Sharing stuff. Ja. Jeg får en ligeglad. Den skal jeg fandme ikke have. Okay. Jeg prøver fandme bare. Bare lige, I kan også godt høre mig. Og Gør du min mor? video, men jeg siger stille nu. Så jeg kan kun høre Vita. Det der gider jeg ikke, det der. Fuck af. Hvad fanden står der? Bobble! Det ser fucking godt ud, det der. Hvad skal vi have? Okay, vi tager den der. Den gider jeg have. Gider ikke det der. Hvad fanden er det for? Det ser farligt ud. Det ser farligt ud. Prøv lige at se. Hold da, det er en lille kniv. Det sidder sådan. Ej, det er det ikke. Hold lige kæft. Det er det. Ej, jeg tror, det skal være 2. Tag lige brillen af hen først. Og så gør jeg en brug. Nej, jeg skal have den på. Kig bag dig, kig bag dig. DJ-briller. Hvordan tager den på? Fuck. Du skal den der på, ikke? Ej, du kan faktisk gøre, hvad du har lyst til. Sådan der. Det er godt ud, bedstemor. Bare gør, hvad du har lyst til. Jeg tror, de er ligeglade. Nu skal jeg have noget ovenbry. Det skal bare væk. Vi tager den der. Jeg vil gerne have fjernet den lidt. Nej. Det skal bare være så tynd, som jeg kan. Så er den der perfekt. Nej! Hallo. Væk! Hvad var det, der var lige der? Du holder bare din kæft. Du er i gang med at give den mere hår. Wow. Okay, det vi skal have, det... Og jeg kan se verden! Hallo, kan jeg ikke få hende? Oh. Okay, vi skal prøve en hår, det starter vi. Der. Nej, du må give den, hvad du har lyst til. Med syn! Wow. Jeg ødelægger spillet. Fuck det der, ikke? Det skal vi ikke. Vi skal i hvert fald have brun hår så sammen. Hallo, dame. Du ser grav for helvede, din bums. Nej, jeg ved godt, hvad din øjenbryn skal være. Lyserød! Nej, det skal det ikke. Det her har det eller sort. Du elsker sort. Prøv at se, selv hun smiler. Perfekt. Så. Altså, kan man fucking ikke... Godt, hvis fucking... Nej, det gider jeg ikke, det der. Fuck med dem, ikke? Fuck dem. Det gider vi. Vi tager den her. Fuldstændig. Tag alt for lang tid, det der. For langsomt. Langsomt. Den her. Perfekt. Skræller hendes hår, mand. Æbletærte. Æbletærte. Æbletærte! Fuck, du er luksus. Og det gik ikke. Okay, er den her, der gror? Ja, tak. Jeg har slet ikke ødelagt lidt frisyrer. Hun ved slet ikke ingenting. Det er bare fake hår. Vi prøver lige igen, ikke? Ej, husk, det ind i højnene. Nå, det virker ikke. Prøv lige igen. Hallo. Hvorfor kan jeg ikke få hende længere ned? Altså, kan man ikke få tage på hovedet? Altså. Det var ikke der. Der. Det er jo perfekt. Nå, vi skal ikke tage det kro noget hår, ikke? Altså, 3 måneder senere. Okay.
Vi gør sådan her. Fuck den der, det gider vi ikke. Vi skal være lidt mere skaldet. Vi starter med den her, sgu. Og du skal simpelthen skålforsyre. Det kan vi godt gøre. Det kan vi godt gøre. Ingen problem med du. Godt. Krydderforsyre, det er rigtigt. Så her. Godt. Så er der bare lige en streg på dig, så vi ved, hvor jeg skal være til, ikke? Det er ingen, der oplever. Den første kunde, der gør det på. Fuck den der, ikke? Jeg gider have den der, okay. Sing. Sing. Det tager meget tid. Så 2 minutter. Vi skal dit. Godt, sådan der. Perfekt. Nej, vi skal lige give en syre, ikke? Au, for helvede, det gjorde det der. Godt. Vi skal lade den nå. Sådan der. Det ser godt ud, dame. Altså, hvor længe har der været til frisøren? Hvor længe siden har du været til frisøren? 20 måneder! Altså, hvordan fuck kan du hår i vokse hurtigt? Nå, fuck det. Godt. Kan du lide det? Det klipper du bare lige ud, ikke? Jo. Spurgte jeg. Yes, min mor kan. Jo. Det er fucking fedt hår, hun har, mand. Så hår gør fandme også godt have. Så det er fordi, jeg mener det. Sådan der. Fuck den der, ikke? Du skætter mig på, mormor. Det her, det er for grimt til dig. Det må jeg ikke. Nej, for... Du ødelægger det hele, jo. Kan du være normal? Normal, ikke? Har du nogensinde hørt at være normal før? Det tror jeg ikke. Ikke? Jeg skal lige have noget. Sådan der. Voila. Prøv lige igen. Jeg synes, du er lidt tyndhåret der. Det er du ikke. Perfekt. Fuck det der. Hvad gør den her? Noget jeg ikke ved så godt om. Fedt. Det gider jeg ikke. Hvad gør den her? Perfekt. Hvad er det her? Hvad gør den her? Det gider jeg heller ikke. Hvad gør den her? Det gider heller ikke det der. Det kan du godt lide det her, Dave. Det kan du godt lide det her. Sådan der. Det har altså set bedre ud til dig. Perfekt. Jeg skal ikke have den der. No. Godt. Bra. Nej. Det var ikke meningen, det der. Okay. Vi skal i hvert fald lige have fjernet det. Vi skal lige fjerne noget af det, ikke, dame? Bare lige så det bliver godt glat hoved på, du har, ikke? Det der, det tager bare tid. Ej! Magnus! Hvorfor har de sagt det her for? Det er det perfekte her! Du skal være Mickey Mouse! Du skal være Mickey Mouse! Mickey Mouse! Mickey Mouse! Godt, og så skal vi lige gøre sådan her. Godt, dame. Vi skal lige gøre sådan her på dig. Du skal lige være Mickey Mouse. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Hun er Mickey Mouse!
Eller undskyld, jeg beklager, ikke? Men altså, nogle gange med drenge også gerne have det sjovt, ikke? Det er ikke kun piger, der mener det. Hvorfor fuck skal du være så høj, en dumme dame? Godt, vi prøver lidt tilbage her. Jeg står på tær, fordi hun er så fucking høj. Men den der, jeg er fucking høj ellers, normalt. Ej, ja, det er fandme ikke. Der mangler noget hår der. Jeg har helt glemt at se, det faktisk er Magnus. Ja. Nice. Dame, sig nu, du mangler hår i stedet på det der. Lad være med at skjule det. Altså, jeg ved godt, du er bange, ikke? Men altså, du må også lige nødt til at tage noget eget ansvar. Magnus, du får den her lige i hovedet. Så ramte jeg mig selv. Ja. Ja. Niks. Det er så totalt meget det bedstemorhår, det her. Er hun egentlig en mand eller en dame, hende her? Altså, hun har kjole på. Hun ligner en mand. Hej. Ja. Det er ikke det der. Vi skal... Perfekt. Bada boom, jo. Så perfekt ud, mand. Det der øjenbryn, det forstyrrer meget. Sådan der. Godt, vi rykker den lige, ikke? Sådan der, perfekt. Du mister lidt hår her, det må du selvfølgelig ikke. Lalalala. Jeg fortalte jer på et tidspunkt det der, hvor jeg så en, der kørte galt. I lyskrydset. Det fandt det vildt. Jeg har aldrig oplevet før. Sådan. Det er sådan, man gør, Magnus. Magnus, kigger du? Sorry, jeg vidste ikke lige, hvad der skete der. Det er en teknisk fejl. Jeg har forstyrret på den nu, sorry. Hvad var det, der skete? Stop! Nu skal I vide det. Perfekt! Fandme som man laver fandme for sjummer. Men hvordan får jeg til at ligne det der? Hvad får det til at ligne det der? Så skal du prøve at få det til at ligne det så meget du gerne. Du kigger ikke på mig. Du kigger ikke på mig. Det er du! Du er lige der! Godt. Vi starter nu her. Ej. Kom nu. Der. Kom. For helvede. Ej, hvor Jeg tror bare, du holdt min kæft. Sig næste gang, du må hår. Please plug in your headset. Nej, hvad skal altså, opladeren ikke. 5%, det er fandme fint nok for mig. Blablabla. Vi tager den der. Nej, den her, prøv det. Det var det ikke. Altså. Det
Hvordan der? Eva, nu gider jeg ikke mere dagen, altså. Nu er jeg nede på knæ. Hold din kæft. Godt. Kan man ikke have dobbelt? Dame, kan du bare sige næste gang, du fucking mangler? I stedet for det der bøsserøv. Dame, vent lige for helvede. Nøgen på en er for stor. Så fucking farver vi det. Sådan lige, baby! Men jeg kan, altså... Jeg tror ikke, hun er tilfreds. Okay, ikke det der. Sådan der! Nu ligner det! Magnus, det gider jeg ikke være. Endnu flere tekniske problemer, det må jeg undskylde, gutter. Mellem! Det bliver nemt det der! Perfekt! Kom her, kom her. Kan du tage den? Nej. Ja, hold din kæft. Xing, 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 xing. Du elsker det her mor. Nej, ja, man kan prøve sine rigtige hænder, det er rigtigt. Ej, eller hvad det? Hun vil elske den her frisyre. Magnus, hun vil elske den her frisyre. Hun elsker den her frisyre, hun gør. Hun har allerede sagt ja til frisyren. For 100 år siden. Jeg har allerede galt hende før. Så den der, Magnus. Er du klar? Okay, hvad fint skal vi tage? Vi skal vælge 2. Den er gider jeg. Den er gider jeg. Vi tager de her 2. Gider vi ikke der? Perfekt. Ej, jo. Ej, jo. Nej, jo. Nej, jo. Ej, hvad? Synes du selv, du er tilfreds? Ja. Ha! Fuck dig. Det gider jeg ikke.
så det kan du godt glemme. Godt. Next spil. Meget strømmer. Men tak fordi I så med. Det var skide hyggeligt. Og ved I hvad? Jeg har en gave til dig, ikke? Og til den næste dag. Hej alle sammen, det var hyggeligt, I gad at se med.